skal snakke lidt om bitcoins. Vi er sat godt i gang med emnet, og selvfølgelig siger Jesus også en hel del om bitcoins. Det er jo faktisk en af de ting, han forholder sig en hel del til, hvis du skulle være i tvivl. Jeg står her med en artikel, som egentlig var en artikel før sidste boom med bitcoins i 17. Det her ligger længere tilbage, en lille overskrift, som I kan se her bag ved mig, som hedder, at der var en, der købte nogle bitcoins i 2009 og oplevede allerede der at tjene nogle penge på det. Fordi drømmen er jo for os om den her krukke med guld for enden af regnbuen. En eller anden nem løsning. Vi skal bare lige tage dig hen og hente det, så ligger pengene lige og venter på os. Og artiklen her fra Politikken, som jo egentlig, der kunne laves endnu flere artikler, og er helt sikkert mange artikler af den type, var den her studerende, Christoffer Koch fra Norge, som købte for 150 kroner bitcoins i forbindelse med et, dybest set var det et lille eksperiment i forbindelse med hans studie. Han studerede på universitetet, og det han havde med at gøre, det var kryptering, det var egentlig hans speciale. Og som en del af det, så har han studeret de her forskellige valutaer, og de her blockchain-valutaer, og så havde han købt som et studieprojekt 150 kroner bitcoin. Og da han hører, at nu var der prisen steget, så tænker han, hvad var det? Nå, var det ikke noget med, at jeg engang, da jeg læste det her emne, havde købt nogle bitcoins? Og han går ind og finder ud af, at de her 150 kroner bitcoins er blevet til 5 millioner kroner. Han havde lidt problemer med at finde sit password, for han havde ikke rigtig taget det så alvorligt. Og han havde sørget for at kryptere det ordentligt. Det var en del af hans opgave. Så for at komme ind og finde sit password, gik der lidt tid, men han fandt ud af, at han faktisk ejede 5 millioner kroner. Se, det er jo sådan nogle beretninger. Det der er næsten at vinde i lotto, som til alle tider har fascineret os som mennesker. Den der med hurtige fix, den der hurtige, nemme løsning på at komme derhen, hvor vi tænker, så vil jeg leve et meget bedre liv, det hele ville være meget bedre, hvis jeg lige fik fikset min økonomi. Men som den gode familie her opdagede i julestykket, så var situationen jo den, at hvis det er noget, der kommer hurtigt og let, så er der også oftest en lille hage forbundet med det. Det kan hurtigt smutte igen. Faktisk taler man om, i forbindelse med noget af det arbejde, vi har i vores slumkvarter i Manila, hvor vi har været involveret igennem mange år, og det skifter karakter hen over den her tid nu, men vi har tidligere været derude, og så sent som nu her i sidste måned, der så jeg billeder fra, eller i den her måned faktisk, så jeg billeder fra Ronja her fra kirken, som var på besøg i Don Bosco i Manila. Der er et slumkvarter der, hvor da jeg besøgte dem på et tidspunkt, havde en snak med nogle af de medarbejdere, som arbejder ind i det her slumkvarter med at prøve at skabe håb, hvor der ellers ikke er håb. Prøve at skabe nogle drømme, hvor drømme er blevet udslukket for længe siden, tænker vi. Så siger han, en af de her, som arbejder i kvarteret, så siger han, her i vores slumkvarter findes der mange one day millionaires, en dags millionærer. Ikke nødvendigvis, fordi de tjener en million på en dag, men fordi det tager dem en dag at miste det igen. Og hvad end de har tjent, de føler sig som millionærer, hvis de har fået en dagsløn, ikke? Så det er jo bare det her med at komme til penge, og så er det væk på en dag. Fordi hvis ikke man lige ved, hvad man skal stille op med det, hvis man har fået det hurtigt, så er det ofte sådan, at man ikke helt ved, hvordan man nu holder fast i det, eller bruger det på den rigtige måde. Så i slumkvarteret, når en kommer til penge, så ved de, at det gælder om at få dem brugt selv og rigtigt hurtigt, for ellers så har du familien rendende lige samme dag, ikke? Og hvis ikke de tager det hele, så kommer I vennerne. Så derfor er al motivation, når du kommer til penge, det er skynd dig at få brugt det. Typisk køb en ny smartphone, ikke? Så har du brugt alt, hvad du havde tjent, og mere til sikkert også.
Og sådan er der den her drøm om at blive millionær eller blive velhavende. Men jeg har sådan en lille anden kurve med her. Den viser, hvordan bitcoins har udviklet sig. Jeg ved ikke helt, på hvilket tidspunkt familien de kom med på bølgen her. Men givetvis, eftersom der var et vist tab, så er faren sprunget med på bølgen på et tidspunkt, hvor den har været oppe allerede. Og derfor var det også muligt at tabe noget ret så meget. Det er jo det, der tit er udfordringen for os. Når vi bliver grebet af stemningen, der er nogle lette penge at tjene, så er de formentlig allerede for sent at tjene. Som de nattergale sagde det. Jeg ved, jeg får mit gennembrud, jeg skal bare lige have den regnet ud. Og det er jo så der hele udfordringen ligger. Nu sagde jeg godt nok, at Jesus han nævner noget om bitcoins. Det gør han jo. Ja, det gør han jo egentlig ikke. Han bruger ikke ordet bitcoins, men han taler om princippet omkring bitcoins. I Matteus evangeliet, kapitel 6, og vers 19-24. Og lad os læse det sammen. I skal ikke samle jer rigdomme her på jorden, hvor de let kan blive ødelagt eller stjålet. Bitcoins. Nej, samle jer rigdomme i himlen, hvor intet mister sin værdi, og hvor intet bliver stjålet. Der, hvor du har dine rigdomme, vil også dine tanker være. Øjet er som en lampe, der bringer lys til dit indre. Hvis du har et åbent og oprigtigt sind, så vil dit indre fyldes af mit lys. Men hvis du har et lukket og ondt sind, vil dit indre fyldes af mørke. Pas på ikke at lukke af for mit lys, for så bliver dit liv et stort mørke. Ingen kan tjene to herrer, enten vil han have den ene og elske den anden, eller man vil satse på den ene og ignorere den anden. I kan ikke tjene både den sande Gud og pengeguden. Så jeg må bare lige sige, nu hakker vi jo en del på, ikke i den engelske forståelse af hakke, vi hakker i den danske forståelse af hakke, på bitcoins den her søndag. Og det gør vi jo både i drama og nu også i min lille introduktion her. Jeg skal så sige med det samme, hvis der skulle sidde en enkelt bitcoin-millionær herinde og tænke, nej, du skulle bare vide, så vil jeg meget gerne tale med dig bagefter og være din ven. Men altså, men når du nu har sagt, så tror jeg da ikke, at du er velkommen til at modbevise mig. Det er jo som med lotto, at for hver millionær, så har du 5 millioner tabere. Men vi er så selvfølgelig alle sammen glade for bare at have været med. Og så har vi jo alle sammen vundet noget. Ja, man skal også kunne glæde sig på andres vegne. Ja. Jesus han taler om det her med ikke at samle sig rigdommen på jorden. Ja, det må jo være til de rige, han snakker. Altså, de skal virkelig passe på med deres mange penge. Men det ved jeg ikke, om du har læst den her beretning på den måde, så vil jeg gerne sige til dig, det er ikke rige mennesker, Jesus snakker til her. Hvad? Jeg troede, det var de rige, der fik en over næsen. Nej, det var det ikke, fordi lige efter, så begynder han at tale om, at I skal ikke bekymre jer om, I har nok at spise, om I har mad på bordet, når tøj er til på. Lad være med at være bekymret for det. Så det er nok ikke de rige, han på den måde snakker til. Det er til dig og mig måske. Medmindre du er bitcoin-millionær, så er det ikke dig. Han taler til dig og mig, som går og spekulerer, overvejer. Hvordan livet hænger sammen. Hvordan får vi det her til at være den bedst tænkelige løsning? Man kan sige, hans første sætning, hvor han siger, at vi ikke skal samle op, er jo egentlig dybest set, det er jo ikke logisk. Vi fortæller jo i hvert fald vores børn, at for enhver pris, spar op. Er der ikke andre forældre, der har fortalt deres børn? Hold jer fra kviklån. Spar op. Kviklån glimter af guld. Men det er ikke guld. Hold jer fra det. Spar op, eller lev mådeholdent. Og man kan også begge dele, både mådeholdent og spar op. Men det, Jesus tager fat i her, det er, at han siger, I skal ikke engang samle op, spar op, i forståelsen for at blive bedre stillet. Nej, siger han, I skal samle jer rigdom i himlen,
Nu ved jeg ikke, hvilket forhold du har til når Jesus nævner ordet himlen her. Også der tror jeg nogle gange, at det er blevet lidt forskruet for os. Vi tænker, at himlen det er noget i en fjern fremtid. Det er noget, der kommer efter det her liv. Og selvfølgelig er der et element af det. Men vi må også forstå, at det er den samme Jesus, som lige fortæller, at himmeriget er kommet nær. Han gik rundt og prædikede. Det var, når disciplen skulle fortælle, hvad hans budskab var, så var det, at himlen er kommet. What? Jeg troede, at himlen det var i fremtiden. Ja, der er både det, men der er også det, at Jesus rent faktisk er kommet. Julen er en påmindelse til os om, at himmeriget er kommet nær. Det er ikke bare en drøm om et bedre liv, en bedre planet, en bedre jord, en bedre menneskehed senere, men fred til mennesker, som har Guds velbehag. Fred på jord til mennesker, som har Guds velbehag. Ikke bare de mennesker, der har Guds velbehag. Til mennesker, som jo har Guds velbehag. Prøv at høre. Jesus han taler altså ikke om at lægge penge til side til sig selv her på jorden. Han taler heller ikke om at lægge penge til side til en fjern fremtid. Hvad er det så, han taler om? Når vi læser for eksempel i Markus evangeliet kapitel 1 og vers 5, så siger han sådan her om sit eget budskab, når han prædikede. Så siger han, nu er tiden inde. Nu er Guds rige kommet. I skal ændre jeres indstilling og tro på det glædelige budskab. Jeg kan godt lide det der, den her forkyndelse, den her måde at prædike på. Hvad er det, det betyder? For nogen er det tro, det er meget, meget... Jeg ved ikke helt, om jeg er i stand til at tro. Jeg er ikke sådan vokset op med tro, og jeg er ikke... Prøv at høre, når Jesus prædiker tro, så taler om ændre indstilling. Prøv en gang lige, giv slip på det, du holder fat i, som dine holdninger, dine velbjergede meninger. Prøv lige at ændre indstilling. Og det er da lidt nemmere håndgribeligt på en eller anden måde, at arbejde med sine holdninger og sine indstillinger. Ja, værsgo, velkommen til at vandre i tro sammen med Jesus. Tro på det glædelige budskab, som jeg bringer jer. Tur tro på håbet. Tur tro på, at der er en drøm derude. Og en anden beretning, Matteus evangelium kapitel 4, vers 17, der, hvor Jesus også citeres for, hvordan han rammer sin personlige forkyndelse ind, når han går omkring, så står det her. For deraf begyndte Jesus at prædike. Omvend jer for, og nu er det hverdagsdansk version, tror jeg, der står bag, vi er her, men i dronningens oversættelse, så står det for, himmeriget er kommet nær. Himlen er kommet nær. Hvad er det så, han taler om? Han siger, at vi alle kæmper med vores forhold til bekymring. Vi kæmper alle sammen med vores forhold til livet på alle dets ups and downs. Men i de kampe, vi har, så bliver vi igen og igen grebet, uanset om vi har penge eller ej, af bekymring. Passagen, der kommer efter det, vi læste sammen fra Matteus evangeliet lige før, er faktisk netop en passage, som drejer sig om bekymring. Jesu undervisning lige efter at tale om penge, det er om bekymring. Alle kæmper vi med optagethed eller bekymringer omkring livet, omkring hvordan det skal gå. Faktisk så meget så, at Jesus han taler om det her lille, han nævner den her lille... Det her lille billede af øjnenes lys, som kan blive slukket. Kender du det her med, at man kan blive så modløst, at man næsten kan se på folk, at de har mistet gløden? At man kan, vi kan næsten sige til hinanden nogle gange, når vi har været sammen med en, og siger, hold op, hans øjne lyste helt af begejstring. Det er det, Jesus han taler om her, at der er noget sådan som en livsgnist, en glød, i vores øjne, et eller andet, som udtrykkes, ikke fordi vores øjne har fået et eller andet specielt, men fordi, at der inde bagved er et eller andet, der gløder. Der er et håb. Der er en frigjorthed, som gnistrer ud igennem øjnene. Hvor dit
Hvor dit hjerte er, vil også, eller hvor din skat er, vil også dit hjerte være, siger Jesus. Der, hvor vi har vores opmærksomhed, det er der, hvor vi lægger vores trækker vores livsenergi fra. Der, hvor vi kigger hen for livsmod, det er der, vi får energi fra. Og så giver det lige pludselig ret god mening, når Jesus siger, pas nu på med jeres bekymringer. Og hvor I sender jeres tilbedelse hen af, hvad det er, I løfter op i jeres liv. Fordi det er det, I får energien fra. Og hvis ikke der er meget energi at hente, ja, så slukkes dit håb ret hurtigt. Hvis du har et lukket sind, et lukket og ondt sind, oversættes det med her, så vil dit indre fyldes af mørke. Pas på ikke at lukke af for mit lys, for så bliver dit liv et stort mørke. Hvor ellers skulle der komme lys fra? Så Jesus, han vender den rundt, så siger han så, når det drejer sig om spekulationer, bekymringer, livet og alt, hvad det udfordrer os på, så husk på, at det ikke er et spørgsmål om at have en tilstrækkelig stor økonomisk buffer og lægge fra, lægge til side, undgå kviklånene, så bliver du et lykkeligt menneske. Der skal mere til end det. Når vi lukker ned for Guds perspektiv, så kommer vi som mennesker, ifølge hvad Jesus siger, til at leve i mørke. Men det gode er, at forudsigelsen af Jesus, der kommer til jorden, Jesus barnet, der fødes, er i Esajas bog, der tales om, at et folk, som lever i mørke, har set et stort lys. At selv der, hvor vi som mennesker måske oplever, at der er et lys, der er blevet slukket, lige der kommer Gud os nær. Når vi lukker af for Guds perspektiv, så lukker vi også af for lyset. Men det vil være fair nok at sige nu, Jesus han nævner det her med, at vi skal ikke tilbede to herrer. Det er lige voldsomme ord, at jeg tilbeder jo ikke mine penge. Jeg tilbeder altså ikke pengeguden. Altså, jeg ved ikke, hvad vi forestiller os, når vi hører tilbedelse. Og jeg tror vel ikke, der er ret mange mennesker her, der sådan direkte har et lille alter for deres penge, som de tilbeder og tænder et pastorinlys for og mindes, hvor mange penge de har stående på deres bitcoin-account. Det kunne godt være, at familien her, der var faren tæt på at være der, hvor han næsten havde tændt to stearinlys på hver side af sin computerskærm, så han kunne glæde sig over hver dag de her penge, han havde, der bare tjente ham, eller hvem der nu tjente hvem. Joy Davidham, hun siger det meget godt i forhold til det her med, om penge skaber lykke. Joy Davidham, hun var gift med C.S. Lewis. Hun siger sådan her, ingen, som på et tidspunkt har lært at identificere lykke med velstand, har følt, at han havde velstand nok. Okay, det var dyb. Ingen, som har forbundet velstand og lykke med hinanden, vil nogensinde føle, at han har fået velstand nok, fordi han skal have mere lykke. Så hvis det er velstand, du lægger din lykkebegreb i, hvis det er, du er velbjerget, lever dit ligusterhække liv, lever din gode, trygge dansker tilværelse med gode relationer, godt og trygt arbejde, så er der ikke nogen kant for, hvor meget mere du har brug for af den slags, hvis du virkelig skal føle dig lykkelig, ifølge hvad Joy Davidham siger. Og måske også i virkeligheden ifølge det, Jesus han taler om. For hvis du lægger din tilbedelse, din opmærksomhed af noget andet end der, hvor lyset kommer fra, så er det, Jesus taler om, så er det, at så fyldes du af mørke før eller siden. Jeg vil våge den påstand, nu kommer min definition af, hvad tilbedelse det er. Okay? Det, som kræver mere opmærksomhed, end du kan give det, det vil altid udfordre dig på tilbedelse. Det, som kræver mere opmærksomhed, end du bare lige kan give det, som bliver vedvarende ved med at kalde på din opmærksomhed, det kalder på din tilbedelse.
Det, som hele tiden kræver din opmærksomhed, det kan ikke bare lige spises af, og så nu spekulerer jeg ikke mere på det. Det, som bliver ved med at kalde på dig, det, som bliver ved med at udfordre dig, det, som bliver ved med at definere dig, det, som bliver ved med at kalde dig hen i et eller andet, det er det, som i virkeligheden er det, du tilbeder. Der kan godt være, at du tænkte, ah, men jeg tilbeder ikke nogen som helst eller noget som helst. Prøv lige at overveje igen, om du virkelig tror det. Alle mennesker tilbeder noget. Alle mennesker tilbeder noget. Der er nogen, der ikke ved, hvad de tilbeder. Der er nogen, der ikke er opmærksomme på, hvad de tilbeder. Men alle mennesker tilbeder. Fordi vi er skabt til tilbedelse. Eller som psykologiprofessoren Jordan Peterson siger, vi er skabt til at ofre noget. Det ligger i os, siger han så specielt til mænd i øvrigt, men i hele taget alle mennesker, at ofre os for noget. Hvis ikke vi får lov til det, så bliver vi ramt af modløshed og opgivenhed. Jack Hayford, han siger sådan her, præst fra USA, han siger, at tilbedelse forandrer tilbederen. Tilbedelse forandrer den, som tilbeder, til at ligne den, som tilbedes. Så det er ikke helt ligegyldigt, hvad det er, du tilbeder. Det er ikke helt ligegyldigt, hvad det er, du har, der har din opmærksomhed. Det er ikke helt ligegyldigt, hvad det er, du sætter alt ind på at udtrykke hengivenhed til. I Matteus evangeliet, kapitel 2, vers 11, der læser vi beretningen om de vise mænd. En beretning, som er unik for Matteus evangeliet. En beretning om tre, de hellige tre konger, siger vi. I virkeligheden ved vi ikke, om de var tre, eller om de var 50. Der står ikke tre nogen steder. Der står de vise mænd fra Østen. Vi tænker, de var tre, fordi det var guld, røgelse og myre, og så var der tre gaver. Hvor mange mennesker kan give tre gaver? Ja, det må selvfølgelig kun være tre mennesker, der giver tre gaver. Sådan er det. Det er logik. Måske. Men altså, de her vise mænd fra Østen, lad os bare sige, de 50 vise mænd fra Østen, bare for at ruske lidt op i vores forståelse, som kommer og tilbeder Jesus, ikke mens han er i stallen, vel at mærke, formentlig 2 år efter, så han nok ikke ligger i stallen i 2 år. De opsøger ham der, hvor han nu bor. Og så giver de ham af deres rigdomme. Uanset hvem de var, om de var konger, eller om de var troldmænd, eller hvad de nu var, eller vismænd fra Østen, så har de været mennesker af en vis formue, ret velhavende. Så hvad betyder det, når man giver noget til en? Nu er det jo jul. Hvad betyder det, når du giver julegaver? Betyder det, at du tilbærer et andet menneske? Ah, forhåbentlig ikke. Men det kan godt være, at du ønsker at udtrykke taknemmelighed, tilhørsforhold, tilknytning til, kærlighed for. For nogle af julen måske går hen og blevet mere praktisk, der bytter man bare, eller ja, der har hørt nogen, der blev enige om, at vi giver altid kun for 200 kroner eller 400 kroner, eller hvad det nu var. Og så, da de har gjort det nogle år, så fandt de ud af, hvorfor så ikke bare beholde de 400 kroner hver især? Det er jo ingen grund til at bytte hinanden. Så, og der ender man jo så i ultimativt set, hvis det julen drejer sig om, det er gaverne. Så klart, så lad os bare sidde og sætte ild i nogle stearinlys på et juletræ og spise noget mad og gå hver til sit. Men gaver udtrykker noget, hvis de er givet som gaver. Ikke som en byttehandel. Gaver udtrykker et hjerte bagved. Så når de vise mænd fra Iran, den går ud til vores iranere, de kom fra Iran formentlig, de her vise mænd. Når de vise mænd opsøger den her kongesøn, som de havde fundet ud af, der var blevet født, så var deres naturlige respons at give. For at udtrykke hvad? At det, der var vigtigere for dem end deres egen rigdom og velstand,
det var deres relation til ham. Så var det ikke afgørende, om det var et lille barn, der ikke kunne værdsætte guld, røgelse og myrer, som måske i virkeligheden var salve, der blev brugt til en, skulle bruges til begravelse. Jeg tænker, hvad er det for en gave at give til et barn? Det her, det er din urne. Det er simpelthen ikke i orden til sådan en baby shower der, at man... Det vil vi ikke gøre i dag, det vil vi ikke. Men der var noget i den her måde at give på, som bare anerkendte, at det her barn skal have al den rigdom og velstand, vi overhovedet kan øse over, fra alle livets facetter og faser, vi giver det til ham. Fordi han fortjener vores tilbedelse. Jeg vil gerne udfordre dig i dag på at give af dig selv til den Jesus, som har givet alt til dig. C.S. Lewis har sagt det på den her måde. For at elske dig, som jeg burde, altså det andet menneske, så må jeg først tilbede Gud, som skaber. Når de væsentligste ting sættes først, så bliver de efterfølgende ting ikke undertrykt, men forøget. Hvis du virkelig skal værdsætte dit medmenneske, så starter det ikke bare ved at fokusere på at gøre noget godt for andre mennesker. Det må starte et andet sted. Det må starte med at anerkende ham, som har skabt alle mennesker. Anerkende, at han rakte ud til dig, også den her jul. Og alle vi, som kæmper med vores bekymringer om, og alt det, vi tænker, vi skal have omsorg for at det må gå os vel, at vi bliver udfordret også den her jul, og også den her søndag, på at lige mindes om, at der er en, der er lige en tand vigtigere, end alt det, vi kan planlægge og tilrettelægge, som rent faktisk har os i sin hånd. Og for hvem vi ikke er langt væk. Hans udfordring til dig, uanset hvor du er i livet, uanset hvad din præference er, uanset hvad du kan lide og hvad du ikke kan lide, uanset hvem du kan lide og ikke kan lide, det er at starte med at have et forhold til ham. At forstå, at hans hånd til dig er ikke for kort. Du er ikke et sted i livet, hvor sådan en som dig ikke kan blive mødt af ham. Men Jesus rækker ud til dig lige netop der, hvor du er. Og udfordringen til dig, det er ikke at lade lyset blive slukket ved at have fokus på alle omstændighederne omkring dig, men at tænde lys ved at lade ham være dit lys. Forud for enhver ny start, forud for enhver, som Jesus selv udtrykte, som vi læste sammen før, ændring af sit sindelag, ændring af sin indstilling, der går der må der gå et ønske om at tage imod det, vi bliver betroet. Der må være sådan grundlæggende en omvendelse, en erkendelse af, at jeg har brug for ikke bare at gøre det, jeg altid har gjort, men jeg har brug for at tage imod ham. Og hvis du er her den her morgen, og du bare ved, du mærker, at budskabet giver mening for dig, at det rører ved noget i dit liv, det giver mening, fordi det er dig, der sætter fingeren på. Det er den sidste måneds regninger, det er den kommende måneds regninger. Det er relationer til nogen, at der er noget, du bliver mindet om. At her har du brug for at få fokus på Jesus igen. Så vil jeg gerne, at du ikke bare stryger videre til det næste på dagens program, men du giver dig selv muligheden for at stoppe op, tænk, reflektere. Tag imod Guds ord til dig den her formiddag. Jeg tror, Gud udstrækker sin hånd, sådan billedligt talt, til os hver eneste dag. Og i særdeleshed, når vi mødes sådan med ordet i centrum, og gudstjenesten er et fantastisk sted at gøre det, hvor Gud strækker sig til os igennem sit ord, gennem Helligåndens virke i vores hjerte. Når du mærker det, så stop op. Vil du være med mig i den her bøn, så bed efter mig. Og jeg vil gerne, at vi kunne alle sammen bede den her sammen. Himmelske Far, din kærlighed, den når mig i dag. Jeg ved, at du kalder på mig til at leve tæt til dig.
Jeg bekender også, at det ikke lykkes mig altid. I egen kraft. Jeg har brug for at følge din vej. Den, som du har vist mig gennem Jesus Kristus. Jeg ønsker at følge dig. Jeg ønsker at følge dig, Jesus. Giv mig styrke til at starte på ny sammen med dig. Amen. Hvis du bad den her bøn for første gang måske i dit liv, en bøn hvor, eller måske en tilbagevenden til at kunne bede den her bøn med hjertet, så har du taget en meget vigtig beslutning i dag. For os som kirke er det at bekende vores tillid til Gud enormt vigtigt. Vi gør det hver søndag. Vi udfordrer hinanden som præster på altid at give muligheden for at lave bekendelsen. Hvorfor er det vigtigt? Fordi hvis du med dit hjerte tror og med din mund bekender, så sker der bare noget, ikke? Så bliver du frelst. Så for os der er det enormt vigtigt at give den mulighed for os alle sammen.